Forskellen på rente og ÅOP, eller årlige omkostninger i procent. Renten, det er prisen på penge. Hvis du optager et lån, så skal du betale en rente. Hvis du optager et lån med en årlig rente på 5%, så vil du efter et år, udover at du skal betale lånet tilbage på 100 kroner, så skal du lægge 5 kroner oveni, som er renten. Man kan sige, at renten, det er det afsavn, som långiver har. Det vil långiver gerne kompenseres for. Så alle lån har en rente. Ligesom opsparing også har en rente, den er så bare positiv, set med den, der sparer ops øjne. Men kan vi så sammenligne lån ved at sammenligne renten? Jo dyrere lån, jo højere rente? Nej, det kan man ikke helt sige. Fordi vi skal bruge et andet udtryk til at finde ud af, hvor dyrt et lån er. Vi skal bruge ÅOP, og ÅOP favner alle omkostninger ved et lån. Det vil sige ikke kun renten. Alle lån har en rente, som skal betales tilbage, og som koster noget. Men der kan sagtens være gebyrer, stiftelsesomkostninger og den slags, og bankerne er rigtig, rigtig kreative, når det handler om at lægge gebyrer og alt muligt andet oven på lånene. Så vi kan altså ikke kun sige, at prisen på et lån er renten. Vi er simpelthen nødt til at sige, at der er nogle ekstra omkostninger ved et lån, f.eks. stiftelsesomkostninger. Hvis vi deler det ud på den tid, vi har lånet i, hvor det skal betales tilbage i, jamen så vil ÅOP være renten plus de ekstra omkostninger. Men alt i alt er ÅOP et meget bedre udtryk end renten for prisen på et lån, fordi ÅOP også tager gebyrer og stiftelsesomkostninger med. Det her, det er lidt teoretisk. Nu skal jeg prøve at se, om jeg kan gøre det praktisk for dig. Her er et eksempel. Renten. Der låner jeg 1000 kroner. Renten er 5% på et år. Så efter et år, der skylder jeg beløbet på 1000 kroner. Plus renten, det er en 50'er. Og alt i alt, så skylder jeg 1050 til den, jeg har lånt pengene af. Lad os prøve at kigge på årlige omkostninger i procent eller ÅOP. Her der låner jeg de samme 1000 kroner, og renten er igen 5%. Men der er stiftelsesomkostninger ved lånet på i alt 200 kroner. Efter et år skylder jeg ikke 1050, men 1250 kroner. Og det vil sige, at ÅOP her er 25%, og der er pokker til forskel på en rente på et lån, der er 25%, end i forhold til et lån, der er 5%. Nu forudsætter vi, at vi betaler lånet tilbage efter et år. Lyder de 25% fuldstændig sindssyge, så skal du bare prøve at kigge på hjemmesider i forhold til kviklån. Det er sådan, at når man optager et lån i Danmark, så skal långiver oplyse, hvad ÅOP er. Og kviklån kan have, og hold nu godt fast, en ÅOP på helt op til 700%. Det vil sige, at låner du 1000 kroner, så kan omkostningerne nå op på 7000 kroner på et år. Man skulle ikke tro, at det her er lovligt, men det er det faktisk. Du kan selv kigge inde på kviklåns hjemmeside. Så alt i alt, det er ikke særlig kvikt at optage et kviklån. Og ÅOP er en meget bedre måde at sammenligne lån på end renten, fordi ÅOP ikke kun tager renten med, men den måler også på, hvad stiftelsesomkostninger eller alle mulige andre omkostninger ved et lån er.